startsignal til start 54. Mikkel Andersen. På banen der, start nummer 55. Hente Sønderbæk er ligeledes på banen og holder sig klar. Start nummer 56. Hvor Nielsen holder klar på opvejen. Maria Werner slutter med 5 fejl. Første fase, hvor en del var vores initiativ. Og tiden var 51,65. Frem til start, det er start nummer 55, Anne Sønderbæk. Start nummer 56, Anne Damgaard Nielsen må komme med på banen og holde sig klar. 57, Sofia Hansen holder klar på opvarmning. Som sagt, så forventer vi dagens næste springklasse starter 20.05.